Og så aftens sidste finale. Det gælder finalen i herrenes 200 meter medley. Altså, det store spørgsmål er selvfølgelig, om Michael Phelps har brugt alle kræfterne på 100 meter butterfly. Og hvis han har det, så er der bestemt også andre herrer her, som vil slås med om et verdensmesterskab her. Sivinen måske også blevet inspireret af Seppala. Ja, lad os da håbe det, fordi Sivinen har bestemt ikke været enten en skygge af sig selv, og ærgerligt. Vi havde forventet en Sivinen i noget bedre konkurrenceform end det her. Kevin Clemens. Et nyt navn. Amerikansk medleysvømning. Sat personlig rekord med 2:01.04. Nummer 18 er han rangeret i verden. De her mesterskaber, altså 2:01.04, havde han for at komme med her til finalen. Ja, der er selvfølgelig det magiske 2 minutter, som kun 8 svømmer i verden har svømmet under nogensinde. Ian Thorpe, han er en af dem, som er tæt på 10. hurtigste tid nogensinde i verden, har han på den distance med 2:00.11. Og normalt altså ikke favorit til den her distance, men der er altså en grund til, at han svømmer det. Det er for, at han vil slås med om medaljerne, og det er bestemt også mulighed for, kan han få sin brystsvømning til at svømme lidt bedre, så er han bestemt en medaljemulighed. George Bogle kan få den første medalje ved et VM nogensinde. Blev nummer 4 ved sidste VM, og svømmede altså under de magiske 2 minutter i går i semifinalen. 7. hurtigste tid nogensinde sat i verden på 200 meter medley. Michael Phelps, verdensrekordholder, sat i semifinalen i går, 1:57.94. 2 verdensmesterskaber. Det blev til ved disse mesterskaber på 100 og 200 butterfly. Og nummer 1 selvfølgelig rangeret suverænt i verden i år på denne disciplin. Han er altså for at præstere igen og få den 3. individuelle guldmedalje på mesterskaberne som den første. Massimiliano Rosolino, den olympiske mester, verdensmesteren, mand med den 3. hurtigste tid nogensinde i verden, har svømmet så hurtigt som 1:58.58 før. Nummer 2 rangeret i verden i år, Rosolino. Takahiro Mori fra Japan. Han er nummer 4 rangeret i verden i år. Har ført som med 2:00.11, altså meget tæt på de 2 minutter. Og det rangerer ham på en 12. plads på alle tiders verdensrangliste. Og bane nummer 7, Brian Johns fra Canada. Hans første finale nogensinde ved et VM sat personlig rekord med 2:00.98. Ikke så langt fra hans landsmand Curtis Maidens kanadisk rekord. Og her er altså Jani Sivinen, som før har fået sølvmedaljer ved et olympisk lege på den distance, og han er også som en verdensmester, tidligere verdensmester på den distance. Jani Sivinen tilbage i Rom i 94. Europamester mange gange, og altså verdensrekordholder indtil Michael Phelps slog den for nylig. Jeg fik vist sagt, da han slog verdensrekorden for nylig i Santa Clara, så slog den altså igen i går i semifinalen med 1:57.52. Men Sivinen, hvis han skal med i løbet, så skal han altså noget hurtigere på de første 100 meter, end han var i går. Han er en katastrofalt dårlig 100 meter eller første 100 meter i semifinalen i går. Ja, lad os nu se. Michael Phelps bliver i hvert fald hurtigt ud. Også Ian Thorpe godt med ude, og Ian Thorpe skal også være med her efter de første 100 meter, hvis han skal gøre sig håb om en medalje. Og Sivinen noget bedre udlæg her også, og han har da også haft europarekord på rygcrawl, og han ved nok, hvordan der skal svømmes rygcrawl. Skidt vending, synes jeg, undervandssvømning også af Sivinen, men lad os nu se. Det bliver brystsvømning, det bliver afgjort med de sekundære placeringer. Thorpe i øjeblikket på anden plads. Det vil der helt sikkert ikke være efter brystsvømning. Bogle kommer godt nu også på bane nummer 3, faktisk op på 3. plads. Sivinen har svært ved at hænge på her, men han vil helt sikkert komme på de sidste 100 meter. Det er hans absolut stærkeste 100 meter, og langt under verdensrekorden. Under et sekund, eller over et sekund under verdensrekorden af Michael Phelps. Han er helt ustyrlig i det her afsnit, må man sige. Bogle på anden pladsen, foran Thorpe. Og Thorpe, han skal altså hænge så godt på her. Han kan, hvis han skal have medalje. Vi ved, at der er ikke nogen, der kan slutte af. Bare i nærheden er lige så hurtigt som Thorpe på de sidste 50 meter. Jeg tror faktisk, Thorpe han ser ud til at gå efter medalje. Prøv at se, hvor hurtigt han så mig i brystsvømning, Thorpe. Det går stærkt den her gang. Han holder med Bogle i brystsvømning. Sivinen uden for billedet lægger faktisk og kæmper i øjeblikket om en bronzemedalje. Thorpe, han er rigtig godt med. Sivinen, læg mærke til ham her nederst i billedet. Og så kommer Rosolino også. Rosolino på bane nummer 5.
1,5 sekund under medaljen. Rosolino vandt 5, tror jeg vil få sølv. Måske Thorpe på bane nummer 2. Sivinen tror jeg ikke får medaljer, selvom han også skal slutte hurtigt af. Men prøv at lægge mærke til en tid, han får her. Han svømmer Medley ind i et helt andet århundrede, må man sige. Det er helt vildt det her. Michael Phelps går mod en ny verdensrekord endnu en gang. Rosolino på andenpladsen. Thorpe har måske brugt for mange kræfter i brystsvømning. Nej, han får sin medalje, Thorpe. Men det bliver... Det passer ikke. Det er 56. Jo, den er god nok. Halvanden sekund under verdensrekorden. Nej. Den mand er fuldstændig ustyrlig. 1:56.04. Det er vanvittigt. En verdensrekord, som stod med 1:58.16 helt tilbage fra 94, har han altså slået 2-3 gange herinde for kort tid, og nu altså med 2 sekunder. Og Rosolino altså 2 år, tror jeg. Nej, det bliver Thorpe faktisk, der får sølv. Imponerende. Og Rosolino ind på 3. pladsen, Sivinen 4. plads, faktisk trods alt flot svømning i 59.98. Og hele 4 mand under de 2 minutter. George Bowl skuffende ind på 5. pladsen med 2:00.06. Og ny rekord til Ian Thorpe også. Så det var bare spøg og skæmt alt med hans dårlige brystsvømning i indledningen og i semien. Og en sikkert en verdensrekord. Den får lov at stå. Det er jeg helt overbevist om. I hvert fald indtil næste år. Og Ian Thorpes håb om at slå den mand her til OL i 2 meter. Det tror jeg godt, han kan. Ja, det kan han godt glemme. Det kan han slå op i kraks efter. Det får han ikke lov til. Det er han simpelthen for dårlig til i brystsvømning. Han behersker det hele til perfektion. Det er altså, så vi var inde på den anden dag, så vandt han altså 3 forskellige discipliner ved de amerikanske mesterskaber. Det er aldrig sket før i historien, at man behersker. Man er så alsidig, som han er. Nej, ikke til de amerikanske mesterskaber. Man kan forstå sådan en som Sivinen kan gøre det i Finland og vinde 2 fly, 2 medley, 2 bryst. Og familien, der gratulerer. Hvilken svømmer. Michael Phelps. Man så det i Sydney, at der var noget stort i vente her, og nu har han, jeg vil sige for alvor, fået sit internationale gennembrud. Hans 3. guldmedalje. 2 verdensrekorder på en time. Ja. Tak for med. Another one, siger han bare. Ja. Man kan producere dem på stribe, de her verdensrekorder. Michael Phelps fra USA. Thorpe altså endnu en medalje til ham, og så Rosolino en bronzemedalje. Ja, flotte billeder her. Ja, VM's løb måske. Ja, det synes jeg, det er. Det er det. Det må det blive. Det er i hvert fald ikke hver dag, man slår verdensrekord med næsten 2 sekunder på en 200 meter. Det er altså ikke for sjov. Stævnespeakeren i Athen kan også godt begynde at øve sig på at sige Michael Phelps New World Record. Det tror jeg på. To 4 medley, 100-200 fly, måske 2 ryg, 2 crawl. Jamen alle discipliner kan han gå ind og vinde OL-guld i, og selvfølgelig også med på amerikanernes holdkapper. Ja, han mangler stadigvæk at svømme 400 medley. Ja, og 100 flyfinaler. Ja, ved det her mesterskab. Ja. Det er puha. Der kommer aldrig blive 4 individuelle guldmedaljer ved dette mesterskab. Michael Phelps. Og lidt større smil her også end efter 100 butterfly, men det er selvfølgelig også fordi, at han havde den her at koncentrere sig om. Og vores tvivl om, hvorvidt han svømmede alt, hvad han kunne i går i semifinalen i 2 medley for at koncentrere sig om 100 butterfly. Den blev i hvert fald kraftigt gjort til skamme her. Det må man sige.